Hej. Camilla, er du der tidlig på den? Ja, jeg tænkte bare, at det ville være godt at have lidt tid til at sladre lidt. Du ved, inden de andre kommer. Ja, jo. Jamen, du kan komme med i køkkenet, så du får et glas vin, mens jeg lige får lavet det sidste. Ja. Du har ikke noget dansk vand i stedet, eller? Jo. Kom nu. Spørg mig, hvorfor jeg ikke skal have vin. Hvorfor skal du ikke have vin? Jeg er gravid. Torbjørn, han skal have en lillebror. Eller søster. Ej, Camilla. Det er jo fantastisk. Vi har jo det der ekstra værelse, så det er jo helt perfekt. Der er Martin. Jeg har også talt om at få børn. Tænk, hvis vi kunne gå på barsel sammen. Det gad jeg så godt. Ja. Det bliver så nok ikke lige nu. Hvad sker der? Er du okay, Louise? Er der sket noget? Han har forladt mig. Søde Louise. Søde Louise. Ej, Freja. Vi kommer ned straks. Hvad tænker du? Skal vi hellere bare til hjem? Det kan vi ikke. Hun ser også ud til at have brug for, at vi er her. Jo, men så skulle hun måske til at komme ned derfra. Hun skal bare lige samle sig lidt. Det er Martin. Er han okay? Han er ikke syg, vel? Gid, det var det, jeg var ved at sige. Nej. Har han kastet håndklædet i ringen? Undskyld. Kom, bare sæt dig. Han er fandme også bare en idiot, ham Martin. Sagde han var træt af. Jeg bestemmer for meget. Jeg bestemmer hele tiden. Han sagde, jeg har rengøringsvandvid. At jeg nærmest tvang ham til at smide hans gamle sofa ud. Hej maintenance. Det sagde han, jeg var. Kom, spis nu. Skål. Og han skældte ud over det med hunden. Hvis den hund har det meget bedre på den gård. Meget bedre, end den ville have haft det her. Bare fordi du har allergi. Altså, det kan du jo ikke gøre for. Så skal du være rent. Louise har altså ikke allergi. Man har vel selv lov til at bestemme, om man vil bo sammen med et dyr, har man ikke? Jo, men så kan man måske også godt forstå, at han har været sådan lidt knotten. Han var meget knyttet til den hund.
Skal jeg ikke tage tallerkenerne? Nej. Og Julie, næste gang du spiller på min du, så kan du bare sige det til mig. For jeg er ikke high maintenance. Du skal ikke tage dig, Julia. Hun får nogle gange talt, før hun tænker, ikke? Tror du, hun er vild med Martin? Nej. Hvorfor siger du det? Jeg tror, han ser hinanden. Det tror jeg altså ikke. Han arbejder hele tiden, ikke? Det har han ikke tid til. Knaller du med Martin? Ej, Louise. Helt ærligt. Gør du? Altså, søde Louise. Jeg forstår godt, du er såret, men... Han fortalte dig, at han ville forlade mig. Han render jo rundt ned på dit kontor hele tiden. Hvorfor gør han egentlig det? Altså, jeg er SoMe-konsulent. Og hans virksomhed har brug for hjælp. Det var sgu da dig selv, der sagde, at han skulle kontakte mig. Så måske dig, han knaller. Ja. Helt sikkert. Ej, altså undskyld. Men har du set ham for nylig? Han er jo ved at tabe håret. Og den åndssvage bil, han kører i. Den oser jo af midlife crisis. Altså, han er sgu da ikke, hvad han har været. Godt, du slapper af med ham, siger jeg bare. Altså, du skal da videre. Den idiot. Jeg tror, vi tager kaffen ovenpå. Jeg trænger os også lige til en portvin. Honey, jeg bliver nødt til at smutte nu. Jeg skal hente Torbjørn. Men der står en lille gave til dig ude i køkkenet. Tak. Præcis, det gør vi. Åh ja, I med børn. I kan glip alt det sjove. Hvad siger du, Louise? Det var sgu da godt, du ikke fik børn med ham, hva'? Prøv at tænke på, hvis jeg kom til at ligne Martin. Sådan nogle små, halvskaldede typer med stridører. Hvad leder du efter? Sådan en veltrænet fyr med god økonomi og humor. Så er det i hvert fald sikker på, at Martin ikke skriver. Og hvad med billedet? Vi skal også få noget profilbillede. Ej, Freja. Det gør du bare ikke. Hvorfor ikke? Er der noget frækt? Ej, det er det godt. Ja. Jeg forstår det bare ikke. Det skulle være ham og mig. Hele livet. Hvordan kunne han gøre det mod mig? Hvordan kunne han blive til sådan en psykopat? Jeg tror altså ikke, han er en... Jo, han er. Skal du ikke tage den? Louise, tag den lige. Ja. Du skal da bare gå, hvis det bliver for meget. Jamen, jeg er okay. Kommer du snart hjem? Jeg er der om en halv time så. Nå, jeg bliver nok nødt til at gå. Er der sket noget? Nej, det er bare en aftale, jeg har glemt. Men ved du hvad, Louise? Du er meget stærkere uden Martin. Det hele skal nok blive godt. Det har vi snakket om så mange gange, at du fortjener bedre. Har vi ikke? Har vi det? Jo, det har vi. Og du fortjener også bedre. Nå. Jeg må også hellere komme hjem. Du ved, arbejde alt det der i morgen. Klarer du den, Louise? Ja, selvfølgelig klarer jeg den. Jeg har jo ret.
Han har jo ikke fortjent mig. Hvis han ikke selv kunne indse, at jeg skulle være gået noget før, jamen altså, så er han jo bare et kæmpe skvat, ikke? Netop. Et kæmpe skvat. Med for meget aftershave. Vi ses. Tak. Martin er altså ikke psykopat. Nej, det ved jeg da godt. Hvorfor sagde du det så? Ellers var vi da ikke kommet ud derfra. Hun var ved at flå hovedet af dig, da du sagde det med hunden. Sine dager. Men vi ses, ikke? Hej skat. Overlevede du? Ja. Så er jeg kommet ud derfra. Holdt du så ingenting? Ja, men det var mærkeligt. Hun er bare så meget. Men du ved. Så længe det kun os, der ved, hvor jeg ikke havde det virkelig er. Ja, det er sgu jeg glemt. Ej, jeg glæder mig ikke til, Louise, hun finder ud af det. Altså, så finder hun nok ud af det. Venter du hjemme med mig? Ja, det gør jeg da. Og bare lige for det record, så elsker jeg din aftershave.